Hej, jeg hedder Christoffer Smets. Jeg har fundet en løsning til dig som forælder, hvis du gerne vil hjælpe din søn eller datter ud af et hashmisbrug. Den løsning vil jeg rigtig gerne dele med dig. Kender du det, at du gennem noget tid har haft på fornemmelsen, at der er noget galt? At der er noget, der ikke er, som det skal være i forhold til din søn eller datter? Og at hver gang du ligesom har forsøgt at nærme dig problemet, så er det faktisk blevet værre. At du er landet lidt i en situation, hvor at uanset hvad du gør, så er det som om, at det ikke virker, og det bare bliver værre. Hvis du har det sådan, så lyt med her, så har jeg en løsning til dig. Jeg har gennem en hel del år efterhånden arbejdet med forældre som dig, som sidder præcis samme steder, som gerne vil hjælpe deres søn eller datter hurtigst muligt igennem de her erfaringer med at ryge hash. Og det jeg har set, det er, at der er noget, der virker bedre end noget andet. Jeg vil gerne hjælpe dig til at springe alt det, der ikke virker over, og komme hen til det, der virker. Så derfor så har jeg fundet den her løsning til dig. Og lad mig bare, inden jeg kommer ind på løsningen, sige en lille smule omkring nogle myter, som er forbundet med det her. Hvad virker i forhold til at hjælpe, når det gælder et hashmisbrug. En af myterne er, at det ikke er farligt at ryge hash. Og lad mig bare sige, at når man ryger hash, så har det altså nogle konsekvenser på hjernen. Det kan vi se på den forskning, der er lavet på området. Ryger man, så påvirker det korttidshukommelsen og indlæringsevnen i op til 6 uger efter man har røget. Så hvis man er et sted i sit liv, hvor man prøver at tilegne sig nogle færdigheder, f.eks. ved at gå i skole, ja, så er det rigtig uhensigtsmæssigt at ryge hash. Så på den måde så kan man sige, at det har nogle konsekvenser at ryge. En anden myte er, at man kan have skyld som forælder. Man tænker, det må være noget, jeg har gjort på et eller andet tidspunkt. Hvorfor skulle han eller hun ellers begynde at ryge? Og lad mig bare hjælpe dig med det samme at tage den tanke ud af hovedet, fordi det er ikke sådan, det hænger sammen. Der er rigtig mange grunde til, at unge begynder at ryge, prøve det i første omgang, og siden bliver ved med at ryge. For langt de fleste, så er det heldigvis et eksperiment, som overstås hurtigt, men der er altså nogen, der bliver ved med at ryge, og det har måske virkelig mere at gøre med, hvordan hashen virker, end hvordan du har været som forælder. En tredje myte, som jeg lige vil tage op med dig her, det er myten omkring kontrol. At man skal kontrollere sin søn eller datter i forhold til det her, og at det skulle være en måde at løse det på. Altså at man skal teste, at man skal kontrollere lommer og skuffer osv. At man skal afkræve sin søn eller datter en forklaring om, hvordan det virkelig hænger sammen. Jeg tror, den korteste måde, jeg kan aflive den her myte på, er ved at sige til dig, at jeg arbejder jo også med unge, som ryger hash. Og det de fortæller mig, det er, at når forældre reagerer på den her måde, så begynder de faktisk at ryge mere. Så kontrol virker ikke. Tværtimod, så er det den anden vej, man skal arbejde gennem tillid og gennem at give ansvar tilbage. Nu er jeg begyndt at komme lidt ind på min løsning, så lad mig tage fat på det med det samme. Du sidder sikkert og tænker, hvad drejer det her så om? Hvordan kommer jeg i gang med den her løsning? Løsningen er delt op i 5 steps, 5 faser, som jeg ganske kort vil sætte nogle overskrifter på her. Den første fase handler om at skifte perspektiv. Og her vil jeg sammen med dig finde ud af, hvad der er, der ikke har virket, og hvordan du kan få tingene til at virke på en effektiv måde. Det handler om at finde ud af, hvad din rolle er i problemløsningen, hvordan du kan arbejde bedst muligt med de kræfter, du har til rådighed. Den anden fase handler om at finde ud af, hvem der har ambitionen i det her, for det er som regel også den, der har ansvaret. Så vi kommer til at tale om, hvordan du får lagt ansvaret tilbage, hvis man kan sige det sådan, på din søn eller datter, sådan så at han eller hun kan arbejde konstruktivt med de her ting. Den tredje fase er en interventionsfase, hvor vi skal have sat nogle af de her værktøjer i gang, sådan så det kommer til at virke, og du vil kunne se en forandring. Den fjerde fase handler om at hjælpe din søn eller datter til at blive selvstændig på nogle andre områder end at ryge hash, og begynde at arbejde konstruktivt med sig selv og lære nogle ting, nogle egenfærdigheder, som er nødvendige for at klare sig sidenhen. Den femte fase, og det er den sidste, den handler om at arbejde videre med nogle af de gode erfaringer, som du har samlet op, og sikre, at de resultater, du allerede har set, vil fortsætte ind i fremtiden. Der er nogle ting, man kan sige om det at være forældre til en hashryger og gerne vil hjælpe. Som du allerede har hørt her, så er der nogle ting, som virker bedre end andet, og det er det, som vi
vi kommer til at tale om i de her samtaler. Men der er også noget, som du bestemt ikke skal gøre. Og det du bestemt ikke skal gøre, det er, at du skal blive handlingslammet, fordi du har berøringsangst. Fordi du tænker, måske har erfaret, at jo mere jeg gør, jo værre bliver det. Tværtimod så handler det om at komme i gang. Det handler om at komme i gang med at gøre det, der virker, og få nogle gode erfaringer. Og når du så er i den proces, der vil jeg jo følge dig ved siden af, der handler det om at have tillid til din søn eller datter i den her proces, og tro på, at de her ting, de virker. Og så vil du se en forandring, som du ønsker. Til allersidst så vil jeg sige til dig, at hvis du er blevet nysgerrig på den her løsning, så har du mulighed for at se den bog, som jeg har skrevet, der hedder Forældre til hashrygere. Og her der står en masse om, hvordan den her løsning den virker. Og jeg har faktisk givet nogle eksempler undervejs i bogen, der præcis fortæller, hvad det er for nogle situationer, man kan stå i som forældre, og selvfølgelig, hvordan man kommer fornuftigt og konstruktivt ud af de her situationer. Du har mulighed for at tilmelde dig et nyhedsbrev her på hjemmesiden, og som tak for det, så vil jeg sende dig bogen, og så kan du kigge mere. Måske snakkes videre.